Jamen, vi skal ud til en tredjegangsmor, og hun er pædagog. Ressourcestærk og velfungerende familie i det hele taget. Mor og far og 3 børn. Og jeg regner med, at alt er ok. Jeg skal sidde med de biler hele tiden. Vi skal have noget mad, nogle sætter over på stolen, ikke også? Ja, Freja, for helvede, hvorfor skal du vælte mælken? Helt ærligt. Kan du ikke godt slappe lidt af? Hvad vil du have, jeg skal gøre? Freja, rend munden for pokker. Mor, kan du ikke bare lige hjælpe mig med det her? Jeg siger, du skal tie stille. Ikke også? Bare et øjeblik. Må jeg godt lige... Mor, kan du Jamen, hold nu mund for pokker. mine frø. Mine frø. Undskyld. Freja og Emil. Jeg er rigtig ked af det, der skete i julen. Ved I, hvad jeg tænker på? Hvad tænker du på, mor? Jeg tænker på den dag, da jeg skubbede dig fra jer. Det må voksne ikke. Voksne må ikke skubbe. Og det er jeg rigtig ked af. Og mor må selvfølgelig heller ikke skubbe dig fra jer. Eller skubbe dig ind. Den må ikke skubbe. Og det vil jeg... Nej, det må man ikke. Heller ikke hen i vuggestuen? Nej, det må man ikke. Og voksne må slet ikke skubbe. Så det vil jeg bare gerne sige undskyld for. Det er okay. Og det sker ikke igen. Therese, hvad så? Hvordan går det med jer? Altså, jeg synes jo faktisk, det går meget godt. Og altså, jeg kan godt mærke, at det er 3. gang, så jeg har lidt erfaring fra tidligere. Ja. Så jeg synes egentlig, at det går meget godt. Dejligt. Men når det går meget godt, hvad tænker du så på sådan... Nå, men altså, jeg har jo prøvet det hele før. Det er godt nok, og det havde jeg også tænkt mig, at vi skulle snakke om i dag. Altså, der har været nogle gange, hvor... Altså, nogle gange så bliver jeg bare helt vildt stresset og presset, når de alle 3 står og hiver i mig. Emil hiver mig i bukserne, kører med biler, og Freja ved noget andet, og den lille græder. Så kommer jeg altså til at råbe lidt for højt. Okay. Ja. Okay. Og råbe lidt for højt. Hvad er det for noget? Hvad er det for dig? Jamen, det er at råbe for højt, ikke? Altså, okay. Sådan så det bliver ubehageligt. Okay. Og du får det dårligt bagefter? Ja. Ja, okay. Er der sket andet end det? Jamen, det er så det, jeg også vil fortælle dig. At... Og jeg kan mærke, at jeg får det helt dårligt over det, men... Ja. Det er også... Nej. Det er rigtig svært. Okay. Og jeg har skubbet fra jer 2 gange, faktisk. Okay. Okay. Og jeg tænkte måske, at du kunne hjælpe mig med at få hjælp til at... Ja. at handle anderledes. Det vil jeg rigtig gerne, selvfølgelig vil jeg det.